Det er 1318, og det er den første af 191's unger. Og den har 2 halvbrødre inde på Ingemandslaget, der er for en helt eventyrlig 504 i år. Og 2409, som er 3 år nu, har fløjet virkelig i top. Så en meget velbygget hanunge, den her. Og det er med en bulkun som mor, oven i købet en søster til Michaels bulgæg. Og hun har også fløjet en rudemærke. 191, tror jeg. Det var den, der var nummer 2 i landet sidste år fra Gießen på sponsorflyvning. Og i år har den været sektionsvinder fra Münster. Og i øvrigt været sektionsvinder 3 eller 4 gange. Jeg kan ikke lige huske det. Og 2 gange er regionsvinder også. Så han har virkelig fløjet godt. Det er det gamle blå.